Andelslandsbyen har hjemme på Nyvang en gammel proprietærgård, der ligger lige syd for Holbæk. Det var Holbæks Kommune, der overtog området i 1985 og startede en produktionsskole. I årene herefter kom der tanker frem om at formidle andelsperioden fra 1870 til 1950 til kommende generationer. En periode, som allerede dengang kun kunne huskes af folk på mere end 30 år. I 1992 åbnede andelslandsbyen Nyvang. Udover mejeri, smedje, husmandsbrug, som var de første bygninger, der blev opført, er der kommet brugsforening, zonestation, brevindlevering, radioforretning, slagterbutik, en stor samling af hestekøretøjer samt mange permanente og skiftende udstillinger. Andelslandsbyen Nyvang er mere et historisk aktivitetscenter end et egentligt museum. Den besøgende kan både se, høre, lugte og smage sig frem. Der foregår nemlig dagligt aktiviteter i langt de fleste af andelslandsbyens bygninger. Disse aktiviteter indbyder ofte gæster til at komme frem med egne erfaringer og kendskab til andelsperiodens forhold og mennesker. Radio- og cykelforretningen er indrettet som en butik fra midten af 1930'erne. Her kan man se, hvordan en cykelsmed med eget værksted har taget tidens statussymbol, radioen, ind i sin butik. Her ses også dele af symaskiner og andet, der kunne give klingende mønt i kasseapparatet. Her kan man møde Søsters kjole og Holgers fjernsyn fra tv-serien Krønken. Når butiksdøren går op til slagteren, trænger en indbydende duft af røgvarer ud. På krogene i væggen hænger spegepølser, stribet flæsk og hamburgerrygge. På disken står dejlige krydderfedt og lun lærbosteg. Alt sammen er det fremstillet efter opskrifter fra før 1950. Husmandsstedet er en kopi af Løvenborg Allé 2 vest for Holbæk, og som er opført i 1927. Fagerbjerg smedje lå oprindeligt i Fagerbjerg på Tusenæs. Kampestensmurene er de oprindelige fra 1869. I smedjen udføres traditionelt smedearbejde, såsom skoning af heste og reparation af redskaber. Danmarks ældste, eneste og sidste dødsbro er nu en del af andelslandsbyen Nyvangs attraktioner. Det er den eneste i Danmark. Der findes en i Tyskland og en i Holland. Så det er unikt, at man kan opleve suset fra en svunden tid. Andelslandsbyen Nyvang har åben fra april til oktober, men man har også åben et par weekender op mod jul.